opstart og produktregistrering af BWT Perla. Når anlægget er korrekt installeret og tilsluttet, skal du foretage en række indstillinger på displayet. Vælg det ønskede sprog og enhed for hårdhedsgraden og tryk på fortsæt. Herefter følger et installationstjek, hvor det kontrolleres, at anlægget er tilsluttet korrekt. Kontroller spildevandstilslutningen, tilslutninger på multiblokken, AquaStop floorsensoren og saltpåfyldningen. Nu er installationstjekket gennemført, og du kan fortsætte til produktregistrering. Registreringen kan springes over og foretages på et senere tidspunkt. Eller du kan vælge den øverste pil til højre og registrere anlægget med det samme. Indtast e-mail på anlægsejeren og tryk på afkrydsningsfeltet for databeskyttelseserklæringen. Vælg nu land og tryk på fortsæt. Indtast nu manuelt den målte hårdhedsgrad på råvandet. Det kunne for eksempel være 21 hårdhedsgrader. Vælg også den ønskede udgangshårdhedsgrad, når vandet er blødgjort. Vi anbefaler 6 hårdhedsgrader på det blødgjorte vand. Anlægget foretager nu en skylleprocedure, og du kan fortsætte til statusoversigten. I øverste venstre hjørne kan du gå til menuoversigten. Vælg indstillinger og generelt og tryk på Wi-Fi. Slå Wi-Fi til på knappen øverst i højre side og brug pilen nedenunder til at vælge netværk. Vælg det ønskede netværk på listen og indtast sikkerhedskoden. Tryk derefter på Forbind og kontroller at forbindelsen blev etableret. Du kan nu gå tilbage til statusoversigten. Her kan du nederst vælge meddelelser. De bekræftede meddelelser kan du blot trykke på for at fjerne. Hvis du har registreret anlægget, vil det fremgå på listen, og der er sendt en e-mail til anlægsejeren. E-mailen indeholder et link til at aktivere produktet. Her udfyldes adresse, postnummer med mere. Nu kan anlægget kobles til BWT Home-appen. Tryk på Opret konto og opret en ny BWT-konto. E-mail og ønsket adgangskode indtastes. Tryk på Næste, og anlægget kan nu ses i appen. Dukker anlægget ikke op, kan du opdatere appen ved at slide ned på skærmen.